De lytter til et indslag produceret af den danske forening. Goddag, mit navn er Ole Hasselbalk. Jeg vil i dag tage dem med til Salten Marked i Jylland, for at de kan høre en tale, som den 21. juni 1991 blev holdt af den tidligere folketingsmand Bernhard Baunsgaard. Baunsgaard har nemlig en næsten enestående evne til at manipulere sit publikum. Jeg vil prøve at vise, hvad det er for en teknik, han betjener sig af, når han manipulerer folk. Det er jo altid rart at vide, hvordan man risikerer at blive ført bag lyset. Når I nu hører indslaget, så læg især mærke til, hvordan Baunsgaard stempler og kobler i sort og hvidt. Nazismens sorte stempel sætter han på andre, og menneskerettighedernes hvide på sig selv, og så giver han i øvrigt ikke folk tid til at tænke nærmere over rigtigheden i disse stemplinger og koblinger. Meningen med dem er naturligvis at få tilhørende til at tage stilling uden at tænke. I øvrigt skal de også lægge mærke til, hvordan han tillægger andre afskyelige meninger, som de slet ikke har. Det plejer at virke, i hvert fald når de angrebne ikke får lov til at tage sig genmæle. Men lad os nu lytte til Baunsgaard selv. God aften. Den 10. december kan vi fejre en ganske særlig fødselsdag. Den 10. december for 43 år siden, der var Danmark med til på de Forenede Nationers generalforsamling at vedtage verdenserklæringen om menneskerettigheder, om at alle mennesker er lige og har lige rettigheder. Det var ikke alle, der var med. Sydafrika ville ikke. De havde de sorte. Saudi-Arabien ville ikke. De havde slaver, og kvinder har ikke rettigheder. Sovjetunionen og de andre kommunistiske lande ville ikke. Men vi gjorde det. Men jeg ved ikke, om vi den 10. december fejrede den. For siden har vi haft en justitsminister, der mente, at lige ret ikke gælder alle mennesker, i hvert fald ikke tamiler. Og vi har en foranværende landsdommer, en præst og en professor, der prøver at lokke os andre til, at vi ikke skal holde det, vi lovede, om at ville hjælpe forfulgte flygtninge, når de kommer til os og beder om asyl. Og dette med religionsfrihed, det tager de heller ikke så højtideligt, og vil have os til at råbe med. De vil jo ikke have, at mohammedanerne skal have lov til at få deres egen kirke, deres moské. Jeg ved ikke, om det var det, vi kæmpede for 50 år siden, da vi hele Europa var op og slås mod nazisterne. Var det virkelig en verden, hvor man i Vejle kan prøve at holde andre ude fra en kolonihaveforening? Var det det, vi kæmpede for, når danske i Sydslesvig bliver overfaldet og deres hjem ødelagt? Var det det, at når man kan se jøder og araber blive forfulgt i Frankrig, og at det i Danmark skal gælde mohammedanerne? Var det virkelig den verden? Jeg synes, at hvis professoren og de andre, de vil fortsætte deres kamp med at lokke os på afveje, så skulle de begynde med at være ærlige. Så skulle de sige, Danmark anerkender ikke mere menneskerettighederne. Vi trækker vores underskrift tilbage. Så var det da lidt ærlighed i den. Men se, om de tørte typerpokker. Ja, så mange var ordene. Lad I for eksempel mærke til det her. Og vi har en foranværende landsdommer, en præst og en professor, der prøver at lokke os andre til, at vi ikke skal holde det, vi lovede, om at ville hjælpe forfulgte flygtninge, når de kommer til os og beder om asyl. Jamen, halløj, Baunsgaard. Sandheden, det er jo den, at de mennesker, som Baunsgaard taler om fra den danske forening, de gerne vil hjælpe forfulgte politiske flygtninge. Men vi vil ikke lade alle mulige andre, der er under påskud af for eksempel at være flygtninge, trænger sig ind hos os, sætte sig fast i Danmark. Hvorfor skulle vi det? Lad de også mærke til dette. Om asyl. Og dette med religionsfrihed.
Det tager de heller ikke så højtideligt og vil have os til at råbe med. De vil jo ikke have, at mohammedanerne skal have lov til at få deres egen kirke, deres moské. Det passer heller ikke. Det vi ikke vil have, det er, at danske skatteyder skal betale for en moské. Muslimerne må dyrke deres religion, som de vil. Vi har ikke sagt et ord til de over 40 andre moskéer, muslimerne har her i landet. Læg mærke til, at Bernhard Baunsgaard behændigt en år senere hen vender det til, at vi opfordrer til forfølgelse af muhammedanere. Baunsgaard sluttede med at sige, at det er virkelig den verden. Jeg synes, at hvis professoren og de andre, de vil fortsætte deres kamp med at lokke os på afveje, så skulle de begynde med at være ærlige. Så skulle de sige, Danmark anerkender ikke mere menneskerettighederne. Vi trækker... Sikke noget at diske op med, Baunsgaard. Sandheden er jo, at menneskerettighederne ikke giver immigranter ret til at slå sig ned i Danmark. De giver tværtimod danskerne ret til at have deres land i fred. Og sandheden er endvidere, at FN fortæller, at den flygtningepolitik, vi fører, har indebåret, at helt op til 95% af dem, der kommer og beder om asyl, slet ikke er politiske flygtninge, og at dette misbrug er ved at undergrave hele FN's asylsystem. Bernhard Baunsgaard fører sine tilhørere bag lyset. Jeg spurgte ham efter hans optræden, hvorfor han bedrager folk om FN's advarsler vedrørende undergravelsen af flygtningesystemet. Han smilede bare, men svaret er egentlig indlysende. Baunsgaard kan med sine taler og sin teknik score nogle stemmer, og så er sandheden i almindelighed og FN i særdeleshed ligegyldig, og det er de ægte flygtninges interesser også. For øvrigt, Baunsgaard taler hele tiden om, hvad vi gjorde under krigen. Mange af den danske forenings medlemmer i Bernhard Baunsgaards aldersklasse deltog i modstandskampen og bærer den dag i dag ar på både krop og sjæl efter det. Helt nøjagtigt, hvad foretog Bernhard Baunsgaard sig under krigen? Og hvad foretog hans parti sig? Var det ikke en radikal udenrigsminister, Munk hed han, der bragte Danmark ind i rollen som Nazi-Tysklands allierede? Baunsgaard er jo som bekendt radikal. Jo, det var det som end. Men det husker naturligvis kun de færreste af Bernhard Baunsgaards tilhørere på Saltenmarked. Baunsgaard taler også med stor inderlighed om menneskerettigheder. Han står som menneskerettighedsforkæmper. Den 26. september 1988 skulle jeg holde et foredrag for den danske forening om ytringsfriheden. Det var en af mine første fremtrædende i relation til foreningen. Og det var der, jeg blev klar over, at der var noget alvorligt galt. På mødet var det nemlig således, at man på grund af trusler fra politiske ekstremister blev afvist fra det københavnske medborgerhus, hvor det skulle foregå. Og da foreningen ikke ville bøje sig for trusler, ja, så holdt jeg foredraget på gaden udenfor for mine tilhørere. Mødefriheden og ytringsfriheden er jo væsentlige menneskerettigheder. Bernhard Baunsgaard fik da også et personligt brev fra foreningen om at hjælpe med at værne min talefrihed og mødefriheden og ytringsfriheden, og muligt ved, at han selv mødte op for at beskytte den. Men han reagerede end ikke på brevet. Han sad hjemme, hvor der ikke var brosten i luften, og skrev taler om menneskerettighedskrænkelser på den anden side af jordkloden. Bernhard Baunsgaard er en hykler, men mange politikere bruger samme teknik som ham. Pas på dem, som han selv sagde. Typer pokker.